Emil Lyrum Thomsen, hvad mener du om ZFC chancer i Caféenkoppen? Åh, oh, de er faktisk gode. Anders Ebbe, ja? Hvordan gik det til topologieksamen? Jeg tror, den toller. Undskyld, Rus. Hvad mener du om indeklimaet her på HCØ? Det er lige tilpas. Daniel Jannicke, hvilken revy er din absolutte favorit? Det er selvfølgelig Biorevyen. Ja. Hvad mener du om kom an-eksamen? Jamen, den belønner den flittige elev. Marie Larsen Skole. Ja? Hvad har du tænkt dig at bruge din matematikuddannelse på? Jamen, drømmen det er jo at blive gymnasielærer.